vi går i gang med koncerten lige om lidt, vil jeg lige komme med alt det kedelige praktiske til alle jer voksne derude. Også til alle jer børn selvfølgelig. Vi har toiletter lige herover, og så er der Kalles kaffe, I kan forsyne jer med. Der er sikkert også lidt varm kakao. Og ellers så har vi også toiletter om bag scenen, op ved, ved huset, op ved legepladsen. Så der er flere toiletter, og så har vi vores merchandise-bod herovre, og der kommer merchandise lige om lidt. Og der finder I også vores Jazz for Kids-programmer. Og så tror jeg ikke, jeg vil sige så meget andet end velkommen til. Og lige nu står den på fræk rap, gyngende reggae og en masse funky tunes. Så rigtig, rigtig godt imod Trolde og Tormad. Rigtig god fornøjelse. Tak fordi I er kommet. Så meget lyst til at være dejligt. Tusind tak. Jeg kunne godt tænke mig at sige hurra for det dejlige vejr. Vi har længe gået og tænkt, nu håber vi ikke, at det bliver alt for varmt. Og det bliver det ikke. Så nu tæller jeg til 4, og så råber vi hurra. Er I med på den? Skal jeg tælle til 4 hurtigt, langsomt eller midt imellem? Hurtigt. 1, 2, 3, 4! Hurra! Så vil jeg gerne have, at I som det allerførste her i Lindevangsparken til Jazz Festival klapper af den forrygende, fantastiske, fortællende, flotte Trolde! Tusind tak. Så vil jeg gerne have, at I her i Lindevangsparken klapper af den fantastiske, flotte, forrygende, smukke dreng, der står hernede! Vi skal også klappe den dreng der. Han er bare vigtigere end mig, og så har han et dejligt langt liv foran sig, og jeg har ikke så lang tid tilbage. Men det første vi skal, det er, at vi skal... Det første vi skal, det er... Hør nu godt efter, børn. Vi skal skynde os at komme i gang, inden vejret bliver dårligt. Ja. Det har været super fedt indtil videre, og det står så smukt i vejr. Det skal udnyttes, inden det bliver dårligt. Så derfor, kig lige herop på scenen alle sammen. Vi har gået i dag. Okay, hvor mange fingre er der her? Det gør hun også. Klapsalver. Det der, det er eksempel på, hvordan børn skal opdrages. De skal gøre, som de voksne siger. Og det, de voksne siger, det er, kig op på opvarmertrolde. Ja. Det er ham derovre. Nu vil han varme op, så vi kan få en jazzfest. Kan I lide jazzfester? Værsgo! Prøv at se her, hvis I stiller jer sådan ligesom jeg gør her, sådan i sådan et kryds. Fordi så er det ligesom, at vi suger energien til os. Og alle, og det hele, og så bliver vi bare så gode til at komme til koncert. Er I klar? Alle elsker solskin,
Alle elsker dans. Men vi har alle sammen vores egen måde. Kan vi få en knælde? Nu gør I som mig. Lugten drejer rundt og rundt i Lindevangsparken. Kom! Lugten drejer rundt og rundt i Lindevangsparken. Kom! Lugten drejer rundt og rundt i Lindevangsparken. Lugten drejer rundt og rundt i Lindevang. Imens andre siger pølse her på Frederiksberg. Ja. Du skal sige pølse. Pølse. Kan du sige pølse? Kan du sige pølse? Pølse. Og så er det fjælde fingre, kom! Alle mennesker elsker. Det er knælde. Det er løft. Alle mennesker elsker filbus. Det er lidt for højt for de små herovre. Men I kan alle godt løfte knælde. Alle elsker dans. Men vi har alle sammen vores egen måde, som vi fester. Okay, nu kan I ligesom mig. Nogen laver frøhop på Frederiksberg, kom! Nogen laver frøhop på Frederiksberg, kom! Nogen laver frøhop på Frederiksberg. Nogen laver frøhop på Frederiksberg. Mens andre står og klapper her på Frederiksberg. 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 Og så har vi alle mennesker elsker festivaler. Festivaler. Alle mennesker elsker jazzmusik. Og alle elsker solskin. Alle elsker dans. Men vi har alle sammen vores egen måde, som vi fester på. Vi gør det ligesom. Lugen klasker baller her på Frederiksberg. Kom! Lugen klasker baller her på Frederiksberg. Lugen klasker baller her på Frederiksberg. Trolle. Lugen klasker baller her på Frederiksberg. Mens andre er lidt nuttede på Frederiksberg. Nå, ja. Andre er lidt nuttede på Frederiksberg. Andre er lidt nuttede på Frederiksberg. Andre er lidt nuttede på Frederiksberg. Ja, ja, ja. Og så skal vi have en lille kurs sammen. Et jazzfestivalkur. Så skal I synge det samme som de gør. Prøv at høre her. Vi spiller det her. Ja. Vi siger jazz, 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 jazz på Frederiksberg. Jazz, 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 jazz på Frederiksberg. Kan I sige det? Jazz, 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 jazz på Frederiksberg. Jazz, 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 jazz på Frederiksberg. Kan I sige jazz? Jazz. Jazz. Så det er. Jazz. Vi siger jazz. Det må godt være lidt højere. Jazz. Så råber vi jazz. Siger vi Frederiksberg. Vi siger Frederiksberg. Vi siger slut. Tak for det, Frederiksberg. Klap i jer selv. Var det godt, I med til at varme op? Trolle, hvad hedder du? Ja. Jeg kunne ikke høre, hvad du hed. Martha! Nå. Hun skal i hvert fald have en kæmpe hånd. Det skal hun. For at være så nuttet. Nu hopper du lige ned. Kan du det? Og ved du godt, man kan klappe på Martha. Så skifter hænderne op, så kan man klappe to gange. Så siger man Martha på den måde. Det prøver vi at gøre nu. Martha. En gang til. Martha. Ja. Og hvad hedder Martins kammerat? Hvad hedder du? Mikas. Mikas. Flot navn, Mikas. Vi skal prøve at klappe på Mikas også. Er I klar? Nu. Ja. Mikas. En gang til. Mikas. Ja, ja, ja. Så skal vi selvfølgelig have en pige mere. Hvad med dig? Hvad hedder du? Mima. Og hvad hedder du til efternavn? Prøv at sige hele dit navn. Jemima, der er min lægesprøjs. Okay. Kan du lige prøve at sige det en gang til? Jemima, der er min Jasmine, Jasmin, Lanes Morales. Det er 7 klap. Eller 8, eller 9, eller 1000, eller sådan noget. Jeg ved ikke rigtigt. Vi prøver lige. Jasmine, Jasmine, Lanes Morales. Var det rigtigt? Sådan der. Klap lige af hende. Det var et flot navn, du har. Virkelig. Er der nogen, der har et navn med et klap kun? Et klap. Nogen, der har det? Nej. Nej. Hvad hedder du? Laura. Hvad hedder du? Laura. Hvad hedder hun? Laura, måske. Isaura? Nej, Laura. Nola? Nej, Laura. Nola? Nej. Hvem kender hende? Kontrol, der havde jeg bare klappet. Nora. Nej, Nora. Nora.
No? Okay, no. Mora. Okay. Er du fra Færøerne? Færøerne? Nej. Thomas, hvor hun er fra Færøerne? Nej, det er du da ikke, vel? Nej. Nora, vi klapper lige på Nora. Nu. Nora igen. Nora. Nå, men det der med et klap, det er altid en far. Der er altid en far, der har et klappernavn. Jeg ved det. Lars, eller Kim, eller Bo, eller sådan. Hvor er han henne? Er han? Anne, der var hun. Det om. Var ikke. Om. Anne, nu. Anne, en gang til. Anne, sådan. Nu skal vi i gang. Jeg tænkte lige på, inden du går i gang, så vil jeg lige sige til lydmanden, kan jeg få en smule af spaden hernede i den der? Og det er også ligesom, at min mikrofon den ryger ud og ind. Jeg ved ikke, om jeg skal have en anden eller et eller andet. Det må du lige... Okay, klappe! Op med hænderne! Klap, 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 klap! Vi starter med at klappe på en mormor, som der hedder Anne. Hun står lige derovre i hjertet, ja. Hvis du hedder Anne, så skal du klappe kun én gang. Kom, alle klapper Anne én gang til. Alle klapper Anne én gang til. Alle klapper Anne én gang til. Alle klapper Anne. Det tager vi Nora. Hvis du hedder Nora, så skal du klappe kun to gange. Kom, alle klapper Nora. Og til den ene side nu, Nora. Og til den anden side nu, Nora. Og bag i ryggen, Nora. Hvis du hedder Margrethe, så skal du klappe kun tre gange. Og vi klapper Margrethe og på lårene nu. Kom, Margrethe, under det ene ben nu. Margrethe, og på ballerne nu. Margrethe, Sebastian. Hvis du hedder Sebastian, skal du klappe fire gange. Og vi klapper Sebastian. Og så på kinderne, Sebastian. Og så på næsen nu, Sebastian. Sebastian. Og så på ørerne, Sebastian. Okay, alle klapper, kom. En gang, og jo. Alle klapper, to gange. Klap, klap. Alle klapper, tre gange. Klap, klap, klap. Og fire gange. Klap, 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 klap. Ja! Woo! Hvis du hedder Jazz, så skal du klappe kun én gang. Kom, alle klapper Jazz. Under det ene ben nu. Jazz. Jazz. Under det andet ben nu. Jazz. Kan det være bare sådan også? Under det tredje ben nu. Jazz. Under det ene, ja. Og hvis du hedder Lars Bo, så skal du klappe kun to gange. Og vi klapper Lars Bo. Under den ene sko nu. Lars Bo. Under den anden sko nu. Lars Bo. Og så på albuen nu. Lars Bo. Ja, ja. Hvis du hedder Frederik Bær, skal du klappe tre gange. Og vi klapper Frederik Bær. Og på med fingrene nu. Frederik Bær. Og med lillefingeren nu. Frederik Bær. Og med ringefingeren nu. Må jeg tage en svær? Må jeg tage en svær? Okay. Okay. Hør her. Hvis du er i Lindevangsparken, skal du klappe fem gange. Hør her. Lindevangsparken. Okay. Lindevangsparken. Det er fem gange. Lindevangsparken. Må jeg se alle hænderne i vejret? Lindevangsparken! Der var den! Alle klapper, kom! En gang! Alle klapper! To gange! Alle klapper! Tre gange! Fire gange! Fire gange! Så vi en engelsk one time. Og så i engelsk igen. Two times. One, two. Og så fransk. Trois. Un, deux, trois. Og så tysk. Fire mal. Eins, zwei, drei, fire. Ja. Yeah. Så klapper vi lige 70 gange. Kom. Det var dejligt. Tusind tak, bare. Er det nogle flotte navn? Skal vi? Jeg prøver lige at tælle til 4, så råber I resten, der ikke har sagt sit navn. I klapper lige jeres navn. Skal vi prøve det? 1, 2, 3, 4. Ja, var I gode, mand. Tusind tak. Tommet, ved du, vi skal ikke glemme den jazzfest. Nej, ved du hvad, mens du lige står og siger det, så havde jeg glemt, at det her er en jazzfestival. Det. Er der nogle børn her, der godt ved, hvad vaskeægte jazz er? Så må man godt lige række fingeren i vejret, så laver vi lige den, at ja, dig, at du ved det, tror jeg. Kan du lige spørge ham, så alle lige får det at vide. Du skal lige prøve at sige det her ned i. MGP.
er jazz, det er rigtigt. Det er rigtig jazz. Det kan godt være jazz. Ja, den er god. Er der nogen, der måske har nogle andre ord, de kunne sætte på, hvad jazz er for en feeling? Der er en her. Ja. Folk, ved du hvad jeg forstår? Nu skal du høre. Der står en fyr dernede. Han er noget af det mest jazzede, jeg har set lige her. Nej, dig der vender dig om. Du har jazzkasketten, du har jazzhands nede i der, og så har du sandelig også jazzfløjt sko. Tæt på. Så. Ja, nu skal vi høre, hvad jazz er. Hvad? Lad os gå. Mikrofonen den laver noget ting. Nej, du får ikke et... Hvad er, søger? Hvad er jazz? Hvad er jazz? Livsglæde, kærlighed. Livsglæde og kærlighed. Klapsalver, du er ud. Det er godt. Og så er der lige en pige, der også lige vil sætte nogle ord på. Og jeg tror, at vi klapper ligegyldigt, hvad hun siger. Trold, kan vi lige få... Du skal også lige have dig. Ja, du skal også lige have. Jazz er rock. Det kan, er rock. Det kan næsten ikke siges mere præcist. Hvis man står og tænker, hvad er rock, der kunne man så svare, det er jazz. Tak for, der sætter du virkelig trumf på. Nu skal I høre, vi har tænkt os at spille en jazz-sang, så kan I bare lytte til, hvad det er. Ikke? Er I klar? 1, 2. Nu kommer der faktisk en festsang, som vi gerne vil slutte af med. Men den er så festlig, at I bliver nødt til at koncentrere jer lige. Hør her. Først tager du højre ben, scorer et mål. Så løfter du din venstre ben og viser din tål. Hør nu en gang, det er ikke så sørt. Hvis du kigger på os, så skal du nok få det lært. Altså, højre ben, venstre ben, scorer et mål. Vær med, højre ben, venstre ben, viser din tål. Alle med, hør nu en gang. Det er så svært. Hvis du kigger på os, så skal du nok få det lært, ja. Vi danser alle bunchy bunchy bunchy. Okay, har armen. Armen er i vejret, som om du står på mål. Hænderne skal ryste som en elektrisk.
Musham på lejlag. Jeg så alle Bitchy Musham på lejlag. Jeg så alle Bitchy Musham på lejlag. Du er altså rigtig god. Kan du ikke tage dine børn med op her? Fordi vi har brug for, at der er nogen, som lige viser. Der er rigtig mange gode herude. Tag dem lige lidt ned. Kan vi lige tage dem lidt ned? Soundmon på tracket. Bare lidt ned. Lige mens jeg snakker. Der er rigtig mange herude, der er ved at være trætte. Fordi vi spiller alt for lang tid. Så nu skal de voksne hjælpe mig, og børnene skal også hjælpe mig. Jeg har slet ikke øjenkontakt med nogen, fordi de er så trætte og vil have hjælp. Nu må I godt lige kigge på mig, og så siger, så ligger de til alt, hvad jeg siger. Vi vil rigtig gerne feste, og vi vil gerne slutte af på en god måde. Så ja! Og de voksne hjælper nu, fordi vi skal have en rigtig god fællesdans som det allersidste. Vi bygger den op. Det er derfor, I lige skal sætte ned på hul, og vi tager lydniveauet lidt ned. Den herre tager sine børn op på scenen. Og jeg kan fortælle trolde, der nu vil hjælpe mig med at lave disse mennesker lidt festlige. Den herre, er han med på den? Tusind tak. Du går derop, og så skal vi nemlig have en ørn til Shambolaila-dans. Forstår du den, trolde? En ørn. Og så skal vi også have en, der er en dejlig gammer. Altså en hest, der også er god til at feste. Det er nemlig en festhest. Sidst, men ikke mindst, så har vi det dyr, som er det dyr, der er det koldeste sted i verden. Antarktis. Og det er den antarktiske jazzpingvin. Og jeg ved ikke, om vi har ramt sådan nogenlunde. Man kan godt se dyrene der, og man kan godt se, at de vil godt lige have den sidste fest med her i haven. Og der er også en, der hedder Charlotte. Og der er også, tror jeg, det er Marianne. Og Trolle, kan du få Per frem også? Du gør det så godt som muligt der. Imens, så tror jeg lige, vi skal til at vaske vores hår. Nu går jeg lige lidt rundt, og I må godt hjælpe til. Og så propper jeg lige shampoo ned i jeres, eller jeg hælder det ned i håret på jer. Sådan her. Der var lidt. Og I kan lige gøre det på hinanden. Kan I lige sprøjte på hinanden? Okay, så hør her. Er I klar? Shampoo over med håret. Shampoo. Godt. Tag hænderne. Og vi vasker. To. Nu skal vi vaske dit lækre hår. Så snorer du en rundt døren, der hvor du står. Så gør du boogie-woogie, så tramper du lidt. Og så råber vi i kor. Ah yeah, hvor er det fedt. Nu skal du vaske dit lækre hår. Så snorer du en rundt døren, der hvor du står. Så gør du boogie-woogie, så tramper du lidt. Og så råber vi i kor. Ah yeah, hvor er det fedt. Vi danser alle på til motion på lejla. Danser alle booty boom shambolaila. Jeg bliver nødt til at sige det som det er shambolaila. I gør det godt. Alle booty boom shambolaila. Der var lige en pedal der var til. Jeg vil lige sige det som det er. I gør det, alle prøver deres bedste. Men vi skal gøre det i takt. Og jeg vil godt, når jeg har talt til 4, se så mange som muligt i Lindevangsparken danse shambodansen. Den hedder altså højre, venstre med benene sammen der. I må godt køre i gang nu. Og jeg går ikke videre med de næste dansetrin, før alle gør det. Højre, venstre. Det er det sidste, I skal. Det tager 20 sekunder. Alle gør det faktisk nu. Kan I mærke fællesskabet? Så kommer hænderne her. Og de vinker, man må godt bruge 2. Det er bare fordi, jeg har en mikrofon, jeg kun kan bruge. Så kommer opkvædet. Og så går I amok. Børn og voksne, går I amok. Går I rigtigt amok. Vi danser alle bumsi bumsi på lejla. Vi danser alle bumsi bumsi på lejla. Vi danser alle bumsi bumsi på lejla. Vi siger farvel, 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 farvel. Så vi vinker. Farvel, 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 farvel. Farvel, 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 farvel. Farvel til Pina Gode Thomas. Farvel, farvel, farvel til børnene. Farvel, farvel, farvel til jazzfestivalen. Farvel til Christina. Vi siger farvel, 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 farvel. Pas på dig selv. Farvel, farvel, farvel til Trolle. Farvel, farvel, farvel til Torbrød. Farvel, farvel. Kan I have det godt? Kom godt hjem. Nej, I skal blive og se det næste. Farvel.
Tusind tak til alle jer, der også var med her til sidst op på scenen. Tusind tak til jer. Hvor er I bare gode, mand. Han hedder Jannik og ikke Thomas. Klapper Jannik.